Velkommen til min podcast, som jeg kalder En kraftpræstation. For 1,5 år siden fik jeg den værste besked nogensinde. Min datter på 29 blev ramt af en alvorlig kræftsygdom. Og med den her podcast vil jeg meget åbenhjertigt fortælle om, hvordan det er for mig at være mor til en voksen datter med en alvorlig kræftsygdom. Jeg har Ulla Wifeld Smistrup med mig igen i dag, som er psykolog. Og tak fordi du vil være med igen, Ulla. Selv tak. Tak fordi jeg må. I dag der har jeg tænkt, at vi skal snakke lidt mere om angsten og sorgen i hele det her forløb, hvor Caroline hun er syg. Fordi det er jo angsten og sorgen, det vil jeg nok sige, det er det alt overskyggende for mig. Det er det, der fylder hele tiden og mest. Og det er i forhold til mange ting faktisk. Det er først og fremmest så er det jo sorgen på min datters vegne, at hun skal gennemleve den her sygdom. At det overhovedet skal ramme hende. Og så er det, jeg har været med til, jeg tror næsten alle samtaler på hospitalet, så jeg har også hørt, hvad alle læger har sagt. Og jeg har også set deres kropssprog og deres øjne og ansigtsmimik. Og det kan godt være, at jeg fejltolker den, men jeg sidder jo og observerer og tolker. Ja, det gør jeg. Og vi er jo stadigvæk her i den første tid, og i forbindelse med, at Caroline blev opereret 2 gange. I øvrigt, alt for sent efter vores mening, fik hun fjernet metastasen. Der gik 2 måneder, efter de havde opdaget det. Det synes vi var lidt lang tid. Men det er, som det er. Og de beskeder, vi så fik fra lægerne, jeg kunne ikke høre det særlig opmuntrende i hvert fald. Jeg synes, det var noget nedslående. Og netop det der med deres udtryk i ansigtet, de gjorde mig bange. Jeg tror, der er en, der senere har sagt til mig, at det skal ikke tolke på, at det simpelthen bare handler om, at de tager deres arbejde alvorligt. Og at det er en alvorlig situation og en alvorlig sygdom. Så det holder jeg mig sådan til. Men jeg synes godt nok, jeg brød mig virkelig ikke om måden, de fortalte om det her på. Det var med til at gøre mig bange for, altså har de afskrevet hende eller hvad, ikke? Og så også se Carolines fortvivlelse og hendes angst og fortvivlelse og alt hvad der kan være af følelser. Det synes jeg faktisk også er virkelig barsk som mor at se på. Sorgen over at se hendes sorg. Og se hvordan også i månederne går, hvordan hun ser sin datter der skal kæmpe for livet. Og så alt det, som det jo selvfølgelig griber ind i for alle, men nu lige i min situation, så kan jeg jo se, jamen altså Caroline hun er ung, hun var nygift, og har ligesom alle andre unge lagt planer for, hvad skal vi nu i gang med, og næsten nyuddannet og ny i job, og alt var lige klar til at tage hul på at skulle gå i gang med. Og så bliver alt bare lige, der kommer lige en stopklods for det hele. Og jeg ved godt, at det er den der rammer hårdest, det er selvfølgelig Caroline. Men jeg synes det er en enorm sorg for mig som mor også, at se, at hun skal opleve det. Og så igen, som vi var lidt inde på i første afsnit, at så bliver jeg ramt af den der magtesløshed. Jeg kan bare ikke hjælpe hende ud af det. Som jeg kunne, når hun var lille. Der kunne jeg redde hende fra ting og fikse ting. Det kan jeg bare ikke i den her situation. Og snakker I om det, Lone? Der er Caroline. Om at jeg ikke rigtig, altså om magtesløsheden eller hvad? Ja. Det ved jeg faktisk ikke. Nej. Det kan jeg ikke huske, om jeg egentlig nogensinde lige sådan har udtrykt det. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg kan ikke huske det. Tror du, det er vigtigt? Jeg ved det ikke. Jeg sidder bare og tænker, at samtidig med at Caroline er dit barn, så er hun jo også en voksen. Og en ting er, at man jo som mor har det der behov for at hjælpe sin datter. Og det tror jeg ikke går væk. Men jeg kunne alligevel godt se for mig, at der kunne være et eller andet i også at høre
ens datter sige noget om, jamen hvad er det egentlig for nogle forventninger eller ønsker, eller altså, hun ved jo også, selvfølgelig ved hun godt, at du ikke kan tage det væk. Men nogle gange så hører jeg jo bare, at voksne børn også har nogle andre forventninger til deres forældre, end forældrene har til sig selv i de her situationer. Nå, på den måde. Ja. Det er jo, altså, ja, det er jo, vi er jo ude i perspektiver her. Vi er jo ikke ude i rigtige, forkerte. Hvordan kan man se det? Hvordan er det i virkeligheden? Eller noget. Vi er jo simpelthen kun ude i perspektiver. Men det der med at dele perspektiverne, og at de kan være forskellige. Ikke? Ja, det er jo rigtigt. Altså muligvis har vi faktisk snakket om det, fordi der er simpelthen, du ved, alt det der skete for et år siden. Og altså, det er nærmest de gamle dage. Ja, det er det jo også. Ja. Og så var det simpelthen så intenst, og der var så meget, og det var kaos. Og der blev talt om rigtig mange ting, faktisk. Ja. Heldigvis også. Jeg får sådan lyst til at spørge, hvordan din hverdag så ud i det der kaos. Altså, kunne du overhovedet opretholde en hverdag? Eller? Nej, det kunne jeg ikke. Nej. Det kunne jeg ikke. Nej. Altså, man kan på en måde sige, at det var held i uheld, at jeg ikke er på arbejdsmarkedet for tiden. Så jeg var ikke, både og. Fordi nogle gange havde jeg faktisk tænkt, gid jeg havde et arbejde, fordi så behøvede jeg ikke at tænke. Der kunne så jeg få det. Stillads. Ja, og der, vi snakkede om, jeg tror du spurgte mig i den første episode her, om nogle frirum eller sådan noget. Ikke? Det kunne et arbejde godt have været. Ja. Og det ved jeg i hvert fald, det har været for Poul Ernst også. Ikke? Så der var jo ikke et sted, jeg kunne gå hen og skulle fokusere på noget andet, så jeg kunne slappe af i de her tanker, jeg havde. Så de kørte faktisk rigtig meget, fordi jeg havde tid til det hele tiden. Så det var ulempen. Fordelen, og den var jeg alligevel tungere hos mig, det er, at jeg kunne være der alt det, som Caroline og egentlig også Andreas havde brug for. Og der var ikke andre, jeg skulle tage hensyn til, eller noget arbejde, det skulle clears med. Det kunne jeg jo bare gøre. Og det synes jeg var en frihed, jeg var glad for at have. Men det var også hårdt, at jeg havde så meget tid til at være overvældet af alle de her tanker og følelser. Ja, giver mening. Ja. Så nogle gange der prøvede jeg nemlig også at tænke på, hvordan kan jeg slippe væk fra det? Altså hvad kan jeg lige give mig til? Men jeg var faktisk, altså jeg var nærmest helt lammet i den første tid. Hvor jeg egentlig bare, jeg tænkte sådan på et tidspunkt, er jeg ved at få en depression? Og jeg har været stressramt tidligere, så jeg kender lidt følelserne, og så blev jeg enig med mig selv om, nej det er jeg ikke. Det her det er noget andet. Jeg kunne mærke, det føltes anderledes. Og så tænkte jeg, så er det ikke det. Det er sorg. Men det var også lammende. Jeg var fuldstændig drænet for energi. Jeg er ligesom også, hvis man er stressramt eller har en depression, at altså, det der med at lave mad, det gjorde jeg overhovedet ikke. Jeg kunne gå ud og se mennesker. Når vi så dem, så var det en stor overvindelse for mig, som jeg besluttede mig for at vilje, fordi det var nok godt at gøre det. Ikke? Det galt så også mine andre børn og børnebørn faktisk. Så jeg havde slet ikke energi til at være sammen med dem. Så kom den dårlige samvittighed igen. Ja. Men sådan var den første tid. Det var fuldstændig lammende. Jeg havde bare lyst til at ligge under en dyne hele tiden og sove, så jeg ikke behøvede at forholde mig til noget. Ja, kom væk fra hverdagen. Ja. Og så, så er hun færdig med sine operationer, og så er hun så i gang med hun får stadigvæk kemopiller, og det skal hun have i 5 år. Men de har jo bivirkninger. Og de har faktisk ret mange, og nogle af dem også sådan ret alvorlige, som i hvert fald griber ind i hendes hverdag, og egentlig også livskvaliteten
for hende. Det skal jeg så også se på som mor, at nu er hun igennem de operationer, men så kan det her så også lige, altså, og det er også en pest eller kolera, ikke? Fordi virker de her piller, eller virker de ikke? Jamen hvis ikke de virker, kunne hun jo lige så godt lade være med at tage dem, og så vil hun bare være helt sig selv, og have det godt, både fysisk og psykisk, men man tør heller ikke at lade være, fordi tænk hvis nu, at der faktisk er noget kræft, som de her piller så kan holde nede. Så det er virkelig sådan en mærkelig dilemma at være i, og vide, at hun bliver påført noget sygdom med de piller der. Og i min situation bliver man også virkelig ked af at skal se på, hvordan at det så er med til faktisk at ødelægge noget af hendes liv. Ikke? Det er jo også det, der er så sindssygt for rigtig mange, når de er vidner til nogen, der har kræft, eller selv har det. Det der med at vide, jamen lige nu er jeg faktisk ikke syg af kræften, lige nu er jeg syg af behandlingen. Ja, det er også vildt. Ja, det er det. Ja. Og der kan jeg huske også at have tænkt, hvis vi så bare ved, eller vidste, at det er det værd, og at det har en effekt. Når man ikke engang ved det, så er det godt nok svært. Ja. Ja, det er altså angst og sorg. Der er rigtig meget sorg og angst, og det har jo så også medført for mig, at det der med at være glad, var fuldstændig ikke eksisterende. I lang tid. Ja, lige vil jeg sige, at det næsten stadig er sådan. Ja. Og det er jo nok fordi, at jeg kan ikke sige, at det er afsluttet, vel? Og så, altså man kan selvfølgelig sige, at det forstår de nok lige den første tid, men når der så går noget tid, der kan jeg huske, at jeg efter nogle måneder, så kom der lige sådan nogle korte øjeblikke, hvor du ved, hvor jeg er i en situation, eller der sker et eller andet, hvor jeg normalt lige vil blive glad eller begejstret, og så bliver jeg også ramt af den følelse, og så sker der et eller andet, ligesom der er et eller andet, der blokerer og bremser mig. Nej, det kan jeg ikke, og så kan jeg simpelthen ikke være glad alligevel. Og så stopper det bare fuldstændig, og så begynder jeg at græde. Altså som om, at jeg på den ene side har svært ved at tillade mig selv at føle glæde. Du må ikke. For Caroline er jo lige ikke så langt fremme, og hun er garanteret ikke glad. Så kan jeg da ikke stå her og være glad. Eller bare sådan generelt, men der er jo ikke noget at være glad over. Altså helt grundlæggende, så er der ingen grund til at glæde sig. Så jeg har virkelig svært ved at finde en følelse frem. I hvert fald sådan i længere tid ad gangen. Og er det stadigvæk sådan, eller har det forandret sig lidt undervejs? Altså det er blevet bedre. Men jeg er faktisk blevet overrasket over, hvor længe jeg sidder fast i den, hvis man kan sige det på den måde. Altså jeg synes, i en lang periode, har jeg faktisk sagt nej til nogle invitationer og nogle fester, som jeg har også været med til nogle, men jeg kunne næsten ikke holde ud at være der. Jeg havde bare lyst til at græde, for det ramte alt muligt forfærdeligt i mig. Og der blev det igen lidt den der oplevelse af, at jeg er til den her fest, men det hele er uvirkeligt. Det er alle de andre, der fester, og jeg er ligesom bare tilskuer bag sådan et eller andet slør, fordi jeg er ked af det. Og jeg kan ikke feste og glæde mig ægte, fordi min datter, hun er syg. Så jeg har ikke den der glædesfølelse i mig. Så jeg havde egentlig bare lyst til at tage hjem. Yeah. Og jeg har et par gange blevet nødt til at... Altså jeg kunne ikke tage med, jeg måtte blive hjemme. Og der... det er ikke det samme, selvfølgelig nu. Men det er bestemt heller ikke, som det var, før Caroline blev syg. Jeg har sådan en grundlæggende ked af det stemning. Yeah. Sorgfølelse. Ja. Jeg kan huske, at vi i første afsnit snakkede om det med, at der ligesom rykker en utryghed ind i jeres liv. Og et andet ord, som dukker op i mit hoved, det er jo også sådan, at man på en eller anden måde mister en uskyld. Altså, at alt der hvor der plejer at være plads til glæden, og hvor man kan gøre alle mulige ting, som er en del af livet, så er det den der alvorlige dimension, der er i livet, at
vi skal dø, og vi kan miste. Det er den, der i så høj grad rykker ind og overskygger alt muligt. Du kalder det jo selv angsten, og vi har ikke talt så meget om angsten for hvad. Og måske ligger det jo lige til højre benet, at det er angsten for, at du kan miste Caroline. Ja. Og det er det er den uskyld, I har mistet, at selvom man godt ved, at den vej skal vi alle, så bliver man konfronteret med, at det er virkelig, virkelig alvor, det her. Ja. Og selv i de gode stunder, kan det være svært at give sig selv lov til at mærke dem, fordi der er noget andet, der er meget større. Ja. Og så ved jeg ikke, om jeg nogensinde kan nå dertil. Altså nu satser jeg også på, at nu har vi fået lov til at beholde Caroline så længe her, så nu satser jeg på, at det er det, vi bliver ved med at få lov til. Ikke? Og så alligevel, så kan jeg jo bare ikke føle mig fuldstændig tryg. Vel, det kan jeg bare ikke, fordi vi har ikke vidsthed for det. Og et eller andet sted, så tror jeg heller aldrig, at jeg helt kommer til. Altså jeg har netop, altså når du siger uskyld, tænkt meget mere over det der med, alt det eksistentielle og med at dø, og jamen, hvor naturligt det egentlig er at dø. Og alligevel, så kan jeg bare ikke acceptere, hvis en af mine børn, det kan også være et af de andre børn, hvis de skulle dø, før de bliver gamle, det kan jeg slet ikke holde ud. Nej, og så er det jo også, altså det er jo brud på alle naturlige rækkefølger, at børn skal, forældre skal ikke begrave børn, vel? Altså, Nej, men samtidig så tænker jeg, begraves, når man er gammel og midt af dage af sine i øvrigt til den tid gamle børn. Ja. Det er det, vi helst vil. Ja. Og lige pludselig, så var det her ikke bare noget, du læste om, eller noget, der skete for naboen, eller oppe i Norge. Det var faktisk dig selv, der kom i den situation, at du kunne risikere, at det gik hen og blev anderledes. Ja. Altså det, der også hele tiden nærer den der angst, det er de her evindelige scanninger og svar, man skal have. Ikke? Og det er jo stadigvæk hver 3. måned, vi åbner det her, eller Caroline sidder og åbner det her svar, og vi skal høre, gik det også godt den her gang? Og man kan sige, heldigvis så er det jo sådan, at nu forventer vi næsten, eller det gør jeg har sådan, jeg forventer, at det går godt, ikke? Men det er da stadigvæk med, jeg bliver bange, jeg når at blive bange, ikke også? Fordi vi ved jo ikke, kunne der komme et grimt svar? Og det, igen, apropos snakken om det med, ikke at være så alene, fordi andre har det på samme måde. Så er det jo sådan her det er. Det gør det ikke nemmere for den enkelte. Nej. Alle, stort set uden undtagelse, i hvert fald af dem jeg har talt med gennem mange år, de har jo den der angst. Der er jo nogen, der er sådan lidt for sjov med glimt i øjet, kalder det scanxiety, ikke? Ja. Altså, at, det kan jeg godt forstå. Ja. Og det er jo det der er, fordi man jeg har i hvert fald sådan et billede i mit hoved af, at man hopper lidt fra tue til tue, ikke? Så er man blevet scannet, så kan vi lige stå her og være tørskoet i et par måneder, og så begynder vandet at stige lidt sammen med angsten, ikke? At nu kommer den der scanning lige om lidt, og nu er den der, og hvordan er svaret så, og så kan vi hoppe videre til den næste tue, ikke? Og det er ikke lange, altså jeg har tænkt, det er ikke lange pauser, man får, hvor man kan trække vejret. Ikke nu i hvert fald. Og jeg er blevet overrasket over, i hvert fald en del gange har det været sådan for mig, at jeg tænkte, altså hvor jeg fik sommerfugle i maven og begyndte at sove dårligt og begyndte at blive nervøs, længe før hun overhovedet var blevet scannet. Altså, og det var ikke fordi jeg gik og tænkte på, hvor lang tid er det til hun skal scannes. Det kom bare, du ved, sådan helt som om underbevidstheden begyndte at vågne og fortælle mig, så nu var det ikke så længe før Caroline skal scannes. Jeg tror sådan 3 uger før, så var jeg begyndt at gå i alarmberedskab. Og tænkte, hold da op mand, altså skal man også have det sådan, ikke? Altså det er hårdt arbejde hele tiden. Det er så hårdt arbejde, ja. Og det er jo også, altså det er jo også en sikker arena for katastrofetanker, kan man sige, ikke? At det er der, og vi kan jo aldrig nogensinde gøre det at blive scannet til noget fedt, tænker jeg, men det er jo der, hvor man rent terapeutisk måske gør det i et vist omfang,
vi kan ikke ændre det fuldstændig, men man kan godt arbejde lidt med den der ultimative katastrofetanke, fordi det er selvfølgelig meget bedre at få et godt scanningssvar end at få et dårligt, men skulle der være et dårligt, så er der jo rigtig, rigtig ofte også noget efter det, så er der nemlig mere behandling, og det er heller ikke fedt, men det er ikke det samme, altså et dårligt scanningssvar er ikke det samme som at, og så er man død dagen efter, vel? Nej. Og det er jo det, når man ikke får udfordret sine katastrofetanker og får lov at gå med dem selv, så er der jo den risiko, at det er den, man falder over i, ikke? Den har jeg ved ikke, om du kan kende det. Jo, eller? Jeg har lige tænkt det her for nylig, okay. hvor det pludselig gik op for mig, at det nok var det, der lå bag noget af min angst, at det nok var det, jeg tænkte, at hvis der kommer en dårlig, så er det slut. Ja. Så er det dødsdommen, ikke? Og så kommer man nemlig til at tænke på, det behøver det jo ikke at være. Nej, præcis. Ja. Og vi kan til enhver tid blive enige om, at det er bedre at få et godt scanningssvar, end at få et dårligt. Ja, det er det. Men der er også et liv, og forhåbentlig langt efter et dårligt scanningssvar, ikke? Jo. Ja. Ja, men der var også, jeg tror også det var en gang hos Kræftrådgivningen, hvor hun sagde til mig, at jamen selv scanningerne, som vi jo egentlig troede, så kan vi slappe af, at det netop ikke, heller ikke vil lette den der utryghed. Og det er jo netop på grund af det, vi sidder og snakker om, ikke? Ja. At der er faktisk også noget utryghed forbundet med de der scanninger. Det er der. Ja. Ja, så tænker jeg, hvornår kommer den her glæde så igen, og hvornår bliver jeg mig selv? Og nu er det gået så lang tid, at jeg simpelthen begyndt at overveje, at det kan være, at jeg aldrig bliver mig selv igen. Ja. Det kan godt være, at jeg, altså ikke, jeg mener ikke dermed, at jeg bliver ved med at have det skidt, men og det er måske også det med uskylden, det ved jeg ikke, som du nævnte, at der er et eller andet, der bare for altid er blevet ændret. Altså jeg har hoppet over i en anden rille, eller så et eller andet, så der er noget, der er anderledes, også inde i mig. Ja. Og hvordan er det, altså når du siger det højt, hvor er du så med det? Altså tænker du, går du stadig og venter på, når du skal være den du var, eller kan du godt selv forlige dig med, at det her er så livsforandrende, at det du ser nu er den Lone, der er, altså, og måske kan det godt blive, du kan godt få det anderledes herfra også. Ja. Men den du var, bliver du nok ikke. Nej, altså det tror jeg faktisk også, jeg er ved at finde ud af, det gør jeg ikke. Nej. Og jeg tror, jeg har tænkt, det er ikke noget, jeg har tænkt over ret længe, men jeg tror, jeg så tænker, at sådan er det bare. Og det kan jeg simpelthen ikke ændre på. Jeg kommer ikke, altså sådan bliver det bare. Men jeg tror også, jeg har en forventning om, at sådan som jeg har det lige nu, det er ikke sådan, jeg har det om 5 år. Nej, præcis. Der er et andet sted. Det håber jeg simpelthen også. Men jeg kunne godt tænke, at der vil være noget, jeg vil savne. Ja. Fordi, det kan jeg så ikke vide nu, det må tiden vise. Men fordi, altså jeg ved jo godt, at det er også en svær tid nu. Fordi jeg synes jo, der mangler noget på den glade side af Lone. På det, der sprudlede i mig før. Og det har jeg faktisk tænkt på, også måske med overskud, og hvad jeg orker, og hvad jeg gider, og sådan noget. Altså om det er sådan nogle ting, der ændrer sig. Det må tiden jo vise. Ja. Der er i hvert fald ting, jeg også er begyndt at tænke på, det gider jeg simpelthen ikke at spilde min tid på mere. Nej. Så der er også noget med nogle værdier, der ændrer sig. Og ja, lidt er der i hvert fald. Nogle valg. Ja, så altså utrygheden, den skal virkelig vende mig til at lære, at det faktisk er et livsvilkår. Ja. Det er god mening. Ja. Jeg tænkte, om jeg lige kan slutte af med at fortælle en lille, også sådan en, jeg ved ikke, om man kan kalde det en solstrålehistorie, men det var der sådan en oplevelse, som jeg synes, det var også en sejrs, et punkt, hvor det var en sejrsdag, ikke? Hvor Caroline, hun har deltaget i Royal Run året før hun blev syg, og så ville hun gerne med sidste år også, og der deltog hun også,
Og det var 4 måneder efter hendes anden operation. Og de der 2 operationer, det er ikke sådan, man lige kommer så over efter 14 dage. Det tog faktisk rigtig, rigtig lang tid, både på grund af sår og ar og sådan noget. Altså, hun var meget, meget medtaget af det i lang tid, og alligevel, så var, altså, hun er virkelig en fighter, synes jeg, fordi hun kæmpede sig op til at være med i løbet der i sommer, og gennemførte det i meget langsomt tempo, men hun kom i mål med tårerne trillende ned ad kinderne. Det var, kan jeg godt fortælle os, en følelsesladet dag. Det var det bare, fordi der er så meget symbolik i det. Og for Caroline, altså også en sejr, og ligesom, jeg skal vise, der skal jeg. Ikke? Altså, jeg synes, det var så stærkt gået, og meget, meget livsbekræftende og opmuntrende, også for mig. Ja. Det var det. Ja. Så det var noget, der bragte håb. Ja, det var det faktisk. Ja. Hvor dejligt. Ja. Ja, men Ulla, ved du hvad jeg vil sige? Tak fordi du var med i dag også. Selv tak. Hvorfor har du forladt mig, Gud? Følelsen af ensomhed og forladthed har ramt mig. I næste episode taler jeg med præst i Holbæk Frikirke, Simon Engemose, om nogle af de tanker og spørgsmål, der er dukket op, og som påvirker min tro.